Hejsa, i dag der vil jeg unboxe den her mus, en Logitech M510. Trådløs mus, ligger godt til hænderne. Kan se hernede står alle indstillinger og 24 måneders batteritid. Den kan nemlig have to batterier i på en gang og sådan noget. Zoom, hvis du drejer hjulet. Og præcis dragging. Præcis, ja. Og den fuld ergonomik til hænderne. Det er også ret fedt, at den sidder sådan lige. Ja, men så er der også om her bagpå, så er lidt mere udvidet info, og jeg synes bare, du skal sætte den på pause nu her, hvis du gerne vil se lidt mere om se den udvidet info. Men nu vil jeg så prøve at pakke den op. Jeg skal lige have fat sådan der heroppe. Det er egentlig meget rart, sådan den er nem at åbne. Den kan bare skære sig lidt alligevel. Sådan der. Så hænger den bare hernede i stedet for. Okay, så tager jeg. Hvis man kunne, så havde jeg taget det her ud. Ej, det kan man godt. Jeg tror, hvis bare man skal rive i den her. Okay. Hvad fuck? Okay. Der blev jeg sgu lidt overrasket. Jeg prøver lige at se, om jeg kan åbne den, uden at smadre den totalt. Sådan der. En kæmpe stak papir, tror jeg, det er, det her. Ud med sig. Oh, dreng. Godt. Så er der sådan en hakke her. It started with the Logitech M510. Det er en info til, hvis man ikke rigtig ved, hvordan man bruger en mus, tror jeg. Hvis man lige har fået mus eller sådan noget. Og så var der vist også et eller andet. Ja, vigtig info står det her. Jeg har ikke brug for vigtig info. Om en mus endda. Okay, så rykker jeg bare op. Her står der. Kom op! Ja. Det er meget sværere, end jeg troede. Hvis I lige vil have mig undskyldt. Nå, den sidder fast med et tape-pisse eller sådan noget, tror jeg. Sådan der, nu kom den op. Åh, den er lækker. Nu skal jeg aldrig spille mere spil med en lortemus. Jeg havde sådan en mini-mus lige før. Der er frem og tilbage knap her på hjemmesiden. Jeg mener også, du kan indstille den til for eksempel. Og sådan ligesom en gamemus sådan trykket her, så ligesom hvis du i Counter-Strike trykker på Q eller sådan noget. Kan du sætte den til. Så skal bare ind på deres hjemmeside først at downloade det. Og så. Jeg prøver lige. Jeg skal lige have skjoldet af først. Tror jeg man gør sådan her. Kan man ikke? Jo. Og så rykker jeg den her af. Godt. Så har jeg de to batterier her. Ligger lige skjoldet hernede. Og så står det, at jeg skal rykke for at få batterien op. Eller man kunne bare gøre sådan her. Nå, så gør man bare lige sådan her ryk zit. Og så åbner den. Så jeg prøver lige at putte batterierne i igen. Så. Okay, hvis der stod. Okay, begge plusserne skal vende den her vej. Så jeg finder lige. Hvis I lige undskyld igen. Plus. Her. Sådan. Og. Plus. Ja. Godt. Og så rykker man simpelthen bare op her. Og så rører batterien ud. Yes. Så sidder batterien i. Og musen skulle nu gerne. Hvis batterien i dag er let op. Kom så i igen. Men fuck sætter man. Sådan der. Okay. Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan det er, man sætter den i. Okay. Ah, det var nemt nok. Okay. Nu skal bare presse ned, mens det er. Men yes. On og off knap. Ja, den duer. Batterierne, de
fin her. Det betyder, når den lyser grøn, så betyder det, at den har fin batteri, og den, eller den har batteri. Hvis den begynder så at blinke rød, sådan langsomt sluk til en rød, så betyder det, at den skal have nyt strøm. Så prøver jeg lige at slukke den. Sæt den her. Så er der en USB her. Den er jo trådløs. Prøv lige at få den op. Sådan. Her. Og den er sådan, at alle Logitech mus, du har, der er trådløs. Den glimler i solen. Men alle trådløse mus, du har, der kan du bare sætte en af dem her i, og så kan du simpelthen connecte alle mus med den. Jeg ser lige, om det er et problem, når jeg har den her mus, eller så skrotter jeg den fandme. For jeg vil hellere have den. Jeg kan lige prøve at hente den, så kan I se min gamle mus. Her er min gamle mus. Det er en M305, men godt se, også i forhold til ikke, at sidde sådan her. Og så sidde sådan her. Der er der en lille forskel også. Men den er unboxet, og jeg vil begynde at bruge den fra nu af. Den her. Tak fordi I så med. Farvel.